Hej og velkommen til Mobile ID. Jeg hedder Claus Ingemann. Vi har udviklet måske verdens første mobile sikkerhedskort. Sikkerhedskort er noget, regeringen de lancerer og siger kommer i slutningen af 2015, men vi er allerede klar nu med en model eller en udgave af sikkerhedskortet til jeres smartphone. Med sikkerhedskortet, som bliver obligatorisk om 1,5 år, har I mulighed for at lave opgavestyring på en meget intuitiv og enkel måde, så når jeres medarbejdere nemt kan forstå, hvad en opgave skal bruges til, kan registrere arbejdstid og materialer, sætte status osv. Og på det andet ben, så kan man med vores løsning give adgangskontrol via billedlegitimation, adgangskontrol til en bom eller til en adgangskarusel. Man skal tilknytte sikkerhedsdokumenter, så man kan bevise, at man har lov til at svejse eller sætte stillads op, og man kan lave tilkoble et modul, som handler om, hvordan man registrerer udstyr og maskiner, som man lejer ud på opgaver. Alt sammen på en meget brugervenlig måde, og lavet på en måde, som gør, at de oplever, at det giver direkte værdi i hverdagen med det samme. Vi bruger noget af det mest avancerede teknologi, der overhovedet kan bruges, men på verdens enkleste måde. Så på den måde vil du og dine medarbejdere opleve, at man bliver inspireret i det daglige, og i virkeligheden får løst nogle af de forretningsmæssige udfordringer, der er omkring at være effektiv, have den rigtige sikkerhed, og i det hele taget arbejde på en moderne og inspirerende måde. Håber I får lyst til at kigge noget mere på hjemmesiden og give os et kald. Hej hej.